Der er nogen derovre, bare lige så Ja, vi... jeg så en, ja. Fuck det, jeg går herind og får noget leveret. Det er high-res. Åh, det bliver en ass situation, det her. Just us left, son. Wow, jeg havde lige et fest, ikke der? Der er en her. Ja, du har to i den retning der, op mod radio. Ja, det ved jeg. Jeg kommer tilbage. Hørte du det? Hvad? Hørte? Nej. Dig der løb. Jeg løb, ja. Okay. Der er en mere deroppe. Kommer ned til os nu. Så bare gå tilbage, så skal vi ned til dig. De står oppe i røde. Sådan. Sådan. Jeg tror, de andre kommer hernede. Jeg har også shot og sådan noget. Der er fire tilbage. Ej, hej, det er et headshot, det må være. Nå, nu skal vi ned til Jensson. Ja. Der var en over ved det røde hus derovre. Ja. Der er tre derovre, altså. Ej, den ene er ved beta, hvad den hedder, den røde. Der er gule, okay. Her tæt på. Der er en AUG her. Ja, der var drop der, jeg nakkede dem, der var i gang med det. Jeg tager ikke ond, det er mest trygt. Der er en over ved alfa nu. Den var... Ja. Kan det være en respawn, hvad fanden skete der der? Nej, der var deployment cut off. Kan jeg stå lige over? Okay, jeg kan ikke komme den her vej. Jamen, Morten, så bare kom med herover. Nej, okay, det er fint, du står. Det er super. Der er en scout op i bakken af sted. Ja. Der er en bag ved dig, som ikke kommer over. Ja, det er begyndt. Jeg prøver at lægge det. 3 enemies remaining. De skyder efter hinanden, bare lad. Jeg fik om den der med AK'en, eller hvad det var. Jamen, han skal komme ned til mig, så det skal. Bare ikke, du ikke bliver skudt, morgen. Kom tilbage. Tilbage! Det kan jeg ikke. Ja, nu er jeg bag ham eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvor han er. Hvor han er? Au, for helvede! Ovenfor! Han er lige ovenfor mig! Ja, jeg så det. Jeg kunne skyde på en skjold, det var det, jeg kunne. Bare frem til ham. Ja da! Sådan. Jo, der kommer drop. Hvorhenne? Det skal vi ud af. Lighthouse, eller village. Er det ikke village, eller hvad? Er ikke lighthouse? Lighthouse er væk fra alt. Vi gør split. Ja, det tror vi splitter. Det gør vi. Bare pas på, at der ikke er nogen, der er scout, men jeg har ikke set nogen, der er blevet, nakket med scout endnu, så... Ja, nej. Så det bliver en god indikator for, at der ikke er nogen, der har købt den. Vi prøver. Hvad fanden? Okay, den blev taget af det røde. No. Ved du hvad, jeg har to headshots, så den, den fiser jeg op og henter alligevel. Okay, godt så. Jeg fik en Colt M4. Åh, jeg fik en SG. Med drop mere lige her. Kom kraftigt med drop mere. Nå, ja. Jeg hopper over til dig så. Ja, jeg kan da godt se på det. Close. Hold da. Der er en, der dropper der. Hold da. Det var ham, der kom close. Hva? Nå. Jeg fik ham, der kom close. Jeg er sekunder af ammo nu. Ja, det er... Jeg har 11 tilbage, så... Men jeg kommer over til dig. Ja. Så ser vi lige, hvad det drop der er der.
Og så dropper over ved Kasper nu. Ja. Hold op. Det tager jeg. Nå, jeg har 5400. Skal vi tage og gøre en ting? Pas nu på. Åh, oh, sorry. pas nu på. Hvad? Tag en headshot, headshot. Det var en skam. Jeg har ikke nogen headshots. Ja. Det er rent galt. Tak. Ah, nu begynder det at røde. Fuck, der er nogen close herovre. Er der? Ja. Der er flere. Four enemies remaining. Det er endzone her. Vi er heldige. Okay, så. Lige her sted. Ja. Det er det. Ja, det kan jeg. Nå, det er der han er, eller hvad? Ja. Åh, nej. Eller længere op. Jeg ved ikke, et eller andet. Ja, ja. Jeg står her nede i stenen. Mm. Der er 5 tilbage, så vi skal bare tage hele isen. Ja, ja. Så jeg har det røde i ryggen, så jeg kan ikke... Og jeg står inde på zonen. Du skal jo sådan set flytte dig herned, hvis det skulle være helt godt. Jamen, jeg står fint her. Jeg står inde i en bygning her. Nå, men det er bare fordi, du skal flytte dig lige med. Nej. Og måske lidt, men ikke meget. Nej. Er det Wormguard, du har derovre? Ja. Hvad er det for noget? Oh. Det er skidt fra FB. Sådan der, det var en. Lækkert, lækkert. Det var to. Det var to. Nej, hvordan? Flere samme sted. Okay. Jeg satte en. Ej, jeg ramte mig ikke. Nå, der står en derovre. Ja. Lige der. One enemy remaining. Han er herinde i huset, så. Okay. Den ruller. Ej, det var sød. Jeg kunne fandme ikke ramme det vindue der, og så min der rullede bare motherfucker langt ned ad skrænden. Ja. De der op indtil han nok kan have lidt fucked. Ja. Hvorfor løber han ikke ud der? Jeg ved ikke hvad han... Jeg ved ikke hvad han tænker. Bare blive tilbage. Ja, men han sidder bare lige bag ved muren der, altså syd for muren, radio. Ja. Står stille. Så jeg afventer bare. Ja, lige om lidt, nej. Lige om lidt, så skal han løbe frem til os. Ja. Det er jo lidt, at vi ikke har en drone nu, kan man sige. Det kan du købe, start 1000. Det kan jeg faktisk, det gør jeg fandme. Skal den dronen bare lige frem til ham? Han er ved det der jagthytte, du ved. Ja, wow, mit headset det faldt lige ud. Nej, han er tilbage igen med den anden, det er syd for. Lige om lidt, så tager jeg den drone her, så kan jeg se, hvor han er. Jamen, jeg tager hvad, siger du? Jeg tager dronen her. Har du drone upgrade? Jeg har lige købt drone upgrade, ja. Fanden er han så henne? Nå, han er der. Jeg ser ham. Åh, han kigger helt vildt efter dronen. Jeg lader som om, vi bare har købt et eller andet. Okay, han løber ned i gasstation nu. Han er i gasstation nu. Ja. Åh, han er i det røde. Åh, det gør ondt på ham. Det gør ondt på ham. Åh, det han blinker. Ja. Du ser ham. Åh. Hahaha, sådan. Jeg kan godt lide. Åh, han ser, han kigger på dronen. Jeg lader bare, som om jeg har købt noget. Hvad fanden var det? Min drone, den fløjte sådan og så uskyldig ud. Det var det. Ja, ja. Gadedrik i hoppet. Ja, ja. Det er også bare en shitty situation. Der er stadig en derovre mod øst. Ja, det er.
Har han også en skam, eller hvad? Ja, det har. Nej, hvor var det godt. Oh, jeg næsten hey, tilbage igen, tilbage igen, tilbage igen. Du har drop derovre. Ja, det er lige meget. Jeg skal have alt det ammo, der er heroppe. Okay. Jeg prøver godt over. Jeg kan tage droppet bagefter. Ja. Jeg prøver derovre også. Fanden, han bedte så herhen. Ja, ja, ja. Der var min skav. Ops. Så er der fandme, hvad hedder det, ammo? Åh, nej. Ej, det var sødt. Det er ærgerligt, jeg ikke har det her på record. Ja. Det er til record. Det var fedt. Men du gjorde ikke trække det. Men ikke trække det? Det trækker ikke nok om record, gør det? Det er da ikke bare med. Nå. Det er vist det. Koster han record? Det var en gammel Svend. Han stiller fandme også gammel. Koster han også klarer sig med mindre APS, jo. Ja, det kan du gøre. Der er en AK herovre, men det er du selvfølgelig nok ikke med. Ja, det er. Fuck, jeg rykkede ham skaven der rundt. Så tænkte han, jeg går lige ind i huset, sådan en lille revne. Men det så jeg jo, så jeg stod bare klar, at den kom frem. Jeg kører Pirates nu. Der er en der nede ved Fishery, tror jeg. Og så den anden her oppe i Kashberg, op og tage det drop der. Yep. Fishery? Ja, du ved nede ved vandet dernede i midten. Fishing? Fishing, ja. Ja. Der er en, der får noget. Og det er dig, der har bestilt. Ja, jeg har bestilt. Men jeg har også mit tablet, så jeg står ikke der, hvor den bliver været. Okay. Just us left, son. To tilbage. Ja. Hvor er de henne? Info. Jamen, jeg har en lige her foran mig, den anden, han er oppe i Kasper stadigvæk. Jeg okay. kigger i den retning, han er. Jeg ved ikke sgu ikke, hvor han er, må jeg sige. Jeg kan da ikke se. Han er meget... Jeg er lige ved... En trekant lige ved siden af ham, så jeg burde snart. Jeg ser en der. Okay, den anden han står deroppe af, rigtigt. Der var han. Nej, jeg fik den. Stå godt, stille! Haha, godt. Au. Ja, så gik han tilbage, men der da han gik tilbage, så blev jeg sgu i tvivl om, at han kom nogen sted hen. Fordi ja. Jeg kan jo se, det er rødt, men altså, måske kunne han gå ned til venstre. Ja. Nå, okay, så lukker det til. Ja, nå. Ja. Der er frem igen, med sin liske. Hvorfor tager han suicide! Ja, nå, jeg har